Og når man knipper, får man børn. Jeg fik en abort. Ja, det er virkelig noget lort. Hvad forventer du? Jeg fik en abort. En abort? Ja, det var før jeg blev papirløs. Du lugter af røg. Ja, selvfølgelig gør jeg det. Jeg ryger jo. Du burde måske selv begynde at ryge. Du fatter jo ingenting. Skal du give kirke? Begynder Gud ikke snart? Bliver han ikke sur, hvis du ikke er der? Fortsæt, skat. Lyder det dumt? Nej, det lyder ikke dumt. Jo, det gør. Har hun tænkt sig at fortælle eller ej? Så jeg fik altså en abort. Men senere blev jeg gravid igen. Og denne gang ville jeg beholde det. Jeg fik en dreng. Verdens kæreste. Han var så sød. Han var så sårbar, så sart, så lille og skrøbelig. Jeg tænkte på, at der kunne være noget i vejen. Noget, der ikke kunne ses. Tænk, hvis noget helt uventet, når jeg mindst ventede det. Jeg tog ikke sove. Alting afhang af mig. Jeg var sammen med ham hele tiden. Jeg lavede ikke noget andet, end at være sammen med ham. Så skete der noget. Jeg forstår det stadig ikke. Bare hold din kæft. Hvad skal vi med dit lort? Klap i, din frigede ko. Jeg skulle klæde ham på. Han var 2,5. Han var helt nøgen. Måske frøs han. Så jeg sagde, at vi skulle tage trøjen på. Arme opad, stræk. Men han rødte sig ikke. Jeg tog min arm og forsøgte at løfte den op. Jeg ville trække trøjen ned over ham, men pludselig får han sammen. Men hvad er der? Vil du ikke have trøjen på? Han svarede ikke. Rørte sig ikke. Han var vel bare død så? Nej. Ligesom mange af de andre børn. Han var ikke død. Men jeg følte mig pludselig så usikker. Jeg vidste ikke rigtigt, hvad jeg skulle gøre. Det var som om, han var bange for mig. Bange for mig? Var jeg måske ikke hans mor? Jeg elskede ham. Og der sagde jeg til ham samtidig med, at jeg strøg over skuldrene, som var så spændt og kantet. Men jeg må tage ham ikke frem, for det føltes så underligt. Jeg sagde, at han var nødt til at tøj på, hvis han ikke ville gå nøgen rundt hele dagen. Alle børn er nødt til at tøj på. Men netop da trøjen streg, for han så at få den sammen igen. Og pludselig var hele armen som en krog på ham. Han ville ikke. Det der hæse irriterede hyl i luften. Så jeg tog lidt hårdere fat. Men stridte imod. Men jeg forstod ikke, hvad der var i vejen. Det begyndte at flimre for mig. Det blev tåget. Og så pludselig blev alting helt klart. Krystalklart. Krystalklart? Du skulle lytte nu. Især du skal lytte nu. Jeg holdt fast i hans arm. Og så brækkede jeg den. Ganske langsomt. Brækkede den. Hans tynde, skrøbelige arm. Jeg brækkede den så let som ingenting. Hun lyver. Kan du ikke holde din pause nu? Jeg hørte, hvordan han skreg. Men det gjorde ikke noget. Jeg så, hvordan han græd og begyndte at stampe med fødderne i gulvet. Men jeg holdt ham fast i den anden arm. Så brækkede jeg også den. Så hans fingre. En efter en. Både den bagud til benet sprak og trykkede ned mod håndryggen. Så var det som om, jeg tænkte meget bedre, end jeg nogensinde havde gjort før. Hvorfor fortæller du om det her? Jeg følte mig lettet. Jeg følte mig så effektiv og rationel på en måde. Jeg havde udrettet noget. Da jeg havde brækket alle fingrene, tog jeg fat i hovedet på ham. Og så vred jeg alt, hvad jeg kunne, indtil det begyndte at knæse i nakken og knoglerne sprak. Jeg vred, indtil jeg synes, at hovedet var, som jeg ville have det. Derefter gav jeg mig trøjen på. Nu var det ikke længere noget problem. Det er så derfor, du er papirløs, skat. Jamen, jeg er da også papirløs. Men jeg har ikke gjort noget forkert. Kaffe? Kaffe? Vil du have kaffe? Skal jeg hente en kop til dig? Nej, tak. Vil du have kaffe? Nej. Hvad er der med dig? Jeg drikker ikke kaffe. Er du deprimeret? Foragter du alle ulykkelige mennesker, eller er det mig specielt? Lufepramin og Cipralex. Afbrudt som følge af, at patienten blev helvedes træt af bivirkningerne. Så mangel på tydelig forbedring. Ujævnhedssymptomer. Svimmelhed og forvirring. Vil ikke drikke kaffe? Patienten er et seksuelt katastrofeområde. Besvimet. Har sporadiske tvangstanker. Og tror, at behandleren er antikrist. Behandleren?
Du skulle da lige så papirløs som alle os andre. Jeg var næsten læge. Fuck dig. Fuck dig. Jeg forsøger bare at være god. I dag vågnede jeg havde mange tanker. Helt sikkert mere end fem. Helt uangribeligt. Piger ikke med dine tanker. Jeg sidder bare her og planlægger detaljerne til min egen begravelse. Nogen ville have kaldt det der for selvopsidighed. Der er ikke nogen, der kan forstå, hvad hun siger alligevel. Jeg er blevet så deprimeret af min egen dødelighed, at jeg vil slutte mig for at du går selv. Det er altså ikke noget, du behøver at dele med andre. Jeg tror på behandling. Altså... Men man får mulighed til at gå op i detaljer og skabe et rum, da man ikke er så desperat længere. Man får ligesom et nyt perspektiv. Perspektiv, det kunne være noget, man kunne købe og få indtrædet. Ja, altså, til at begynde med bliver du nok nødt til at slappe lidt af, ikke? Jeg slapper af. Virkelig. Jeg er helt afslappet. Er du afslappet nok til at bede en bøn med mig? B. Ja, B. Du ved godt, hvad en bøn er, ikke? Hvis bare du turde åbne dit hjerte og dit sind for Guds ord, så vil du måske endelig stoppe. Det er afgørende for mit liv, at jeg kommer til at tro på en kraft større end mig. At undertrykke min vilje og give mit liv over til Gud for at få ham til at fjerne min karakters defekter. Hvis alt det her det afhænger af, at jeg får en spirituel opvågning, så spilder vi sgu nok bare vores tid. Det tænker jeg måske. Jeg har virkelig brug for, at I er klogere end det her. Jeg har virkelig brug for, at I det mindste matcher mig intellektuelt, fordi ellers så flygter jeg. Og hvis jeg flygter... Ja, så tag dine skide stoffer og skrid! Der er alligevel ikke nogen, der vil savne dig her. Det ved vi jo godt alle, som ikke kan lade sig gøre. Jeg er ikke magtesløs. Jeg er ikke hjælpeløs. Du er barnløs. Jeg tror ikke, at jeg er galt med mig. Jeg er afhængighed af en sygdom. Og jeg bliver bange for tanken om, at det enten er evig abstinens eller junk sig ihjel. Jeg kan ikke overgive mig til en højere magt, for der er ikke nogen. Det er der bare ikke. Og I, som lever i 2045, burde vide det. Regimet vil have os til at danne en forestilling om et univers, hvor I er de eneste, der kan påvirke vores egen skæbne og på samme tid anerkende vores absolute magtesløshed. Det er en dødbringende selvmodsigelse. Og jeg vil ikke begynde at bygge fundamenter på en mangelfuld antagelse. Der er ikke nogen mening med noget som helst. Gud har en mening. Jeg er ikke produktet af de beslutninger, jeg har taget, eller de ting, som er sket for mig. Det vil jeg ikke lade mig reducere til. Så kunne de lige så godt give mig hætten. Hvis jeg fortæller, at jeg er blevet seksuelt misbrugt, eller jeg er barn af alkoholiker. Hvis jeg fortæller, at jeg er vendt hjem fra gentagne udstationeringer til første nystag og begyndte at selvmedicinere. Vil alt det så ikke bare være en enorm simplificering af kompleksiteten i bare at være et fucking menneske? Jeg siger ikke det her for at beskytte mig selv eller min afhængighed. Det er ikke at lyve. Det er at anerkende, at der aldrig var nogen sandhed til at begynde med. Jeg er nu mordelig skuffet for en anerkendelse. Den viden, at vi kun er atomer, og endda stopper og bliver som skidt i jord. Virkelig er den ret besværlig, synes jeg. Hvad har du tænkt dig at gøre ved det? Ingenting. En dag vil du finde ud af, at Gud findes. Det nytter ikke at angre i det næste liv. Kun i det her. Virkeligheden er blot en prøve, der handler om at gøre sig fortjent til tilgivelsen. Når intet betyder noget, er det så bedre at gøre ingenting end noget? En Gud, der ikke findes, kan ikke tilgive. Prøv at høre. Vi kan ikke blive ved med at lade som om, at der er noget ved noget, når du konstant råber til os, at der ikke er noget ved noget. Jeg råber sgu da ikke! Patienten befinder sig tydeligvis i et eksistentielt vakuum. Ud og tager det som regel. Det gør jeg også. Vakuum? Hvad mener du med det? Vakuum er ingenting. Tomt for luft. Tomt for alt. Det er vakuum. Hvem er de? Hvorfor er de her? Hvem fanden er I? Hvad laver I her? Skrid ud! I kommer sgu ikke på mig ved! Hvad laver I? Rød jer!